Velkommen til, Opti. Mange tak. Hvad, lad os lige høre lidt om, hvem du er, og hvad du laver for holdet. Jamen, indgame, der hedder jeg Optiluk. Jeg er 20 år gammel, og på holdet der spiller jeg primært som ankerspiller, eller til dels hedder også Lurk. Det er sådan primært mit virke på holdet, som det ser ud lige nu. Cool. Øhm, hvad så med noget historie i forhold til tidligere hold, eller hvem der spiller for nu, og hvad er de forventninger ligesom til det her hold? Jamen, jamen da jeg tidligere har spillet for lidt forskellige hold, blandt andet Tricked Academy, Flux Isle, lidt LNO også. Så det er sådan lidt forskelligt. Lige nu der spiller jeg for Vilde Huskatte, og jeg forventer egentlig, det er mit hold, det som vi har oplevet indtil videre, at folk de naturligvis er motiveret, ambitiøse og tager det seriøst. Og så bare masser af god CS. Og så organisationen, jamen, at de har vores ryg, og også min naturligvis. Det er sådan set hovedsageligt mine forventninger. Yes, som skal være jo. Hvis vi kigger på sådan, hvordan det er nu, hvordan fandt du så egentlig holdet, og hvad synes du om holdet? Jamen, jeg kom måske ind på en lidt anderledes måde end de fleste. Jeg blev kontaktet af Iron, som jeg i forvejen kendte fra et tidligere hold, hvilket ligesom blev min indgangsbillet til blandt andet Tries og så videre. Og i forhold til organisationen, så synes jeg, at det er super fedt, at der er så meget fokus på seriøsitet og udvikling, men også naturligvis den gode stemning. Så det er sådan primært at det, jeg vil sige. Yes. Hvordan ser du fremtiden på det her hold? Hvis du virkelig skulle... Altså, er der andet, eller vil du gerne blive her? Hvordan ser du fremtiden? Det ser det meget lige ud, men der vil jeg sige, at som det ser ud lige nu, så svarer jeg naturligvis ja, det vil jeg. Men you never know. Men som det ser ud lige nu, og med de muligheder, der er, så bliver jeg her selvfølgelig. Stærkt, stærkt, stærkt. Jamen, tak for det. Jamen, velkommen til. Tak, tak. Det var så lidt. Men Ivar, lad os lige starte med at høre lidt om dig og dit virke på holdet. Jamen, jeg hedder Kasper Iversen. Iversen Endgame også. Jeg er 20 år gammel. Jeg spiller entry på holdet. Ja. Spændende, spændende. Lad mig så høre lidt om din historie i forhold til, hvilke hold du sådan har spillet for tidligere, og hvem du egentlig spiller for nu. Og generelt lidt også om dine forventninger til dit hold og organisation. Altså, jeg har spillet for mange hold tidligere. Jeg har spillet for blandt andet Multihunters, noget der hedder HEP, noget der hedder Flares, Campus Vejle har jeg også spillet for. Ja, og mange flere andre hold. Lige nu spiller jeg for Vilde Huskatte. Og jeg forventer egentlig bare med mit hold, at vi ligesom tager det seriøst, og vi er enige om vores ambitioner. Og så forventer jeg selvfølgelig, at vi spiller noget skide godt Counter-Strike. Og min org, der forventer jeg ligesom, at der er en vis seriøsitet, og at orgen også viser, at de gerne vil holdene. Og de gerne vil gøre deres som org, for at holdene spiller op til det, de forventer af os som spillere. Fedt, fedt, fedt. Men kigger man sådan lidt på nutiden, hvordan fandt du så egentlig dit nuværende hold, og hvad synes du så egentlig om holdet og organisationen? Jeg fandt det i holdet ved, jeg så, at Vilde Katte, de skrev et opslag, de søgte nogle spillere, og så skrev jeg så ind, og så tror jeg var på 2 tryouts eller sådan noget, før jeg kom på holdet. Øhm, og så havde de en samtale med ejeren af holdet inden, ejeren af orken inden, hvor han bare lige forklarede, hvad det var, og hvordan det foregik, og hvad ting de havde og sådan noget. Øhm, og der var egentlig bare, der var en god kemi i orken, kunne man godt mærke, og orken, ligesom, de gjorde deres for, at som at holdet spiller op til deres forventninger. Og så har de også meget med inde i det, der foregår ud over CS. Altså org-mæssigt. Så jeg er også en del af orgen, og ikke bare et hold i orgen. Okay, så der var sådan en god kemi i det hele fra starten af. Ja, lige Ikke præcis, lige kærlighed ved præcis. første blik. Lige præcis. Okay, interessant. Men hvordan ser du så egentlig din fremtid på holdet? Hvis du fik muligheden for at blive, vil du så gøre det? Ja, altså jeg kan godt lide at være her. Jeg synes, der er god kemi, god sammenspil. Og nu går min computer lige helt mok, kan godt høre.
Men der er god kemi og god samspil, og hvad hedder det? Ja, det Du er fungerer fyr bare. og flamme. Ja, jeg skulle godt lide at være her, Du er så klar. det er bare med at fortsætte, og så blive her, så komme op. Fedt. Det lyder sgu godt. Jamen, så tror jeg, vi vil lige at runde af for dette afsnit.